Gennem den her video, den er til dig, der mærker, at dine smerter begynder at stige, og måske også panikken, der følger med. Den følelse kender jeg i hvert fald alt for godt. Når mine smerter er på vej op, så kommer panikken nogle gange før smerten den når det røde felt, hvis man kan sige det. Kroppen spænder, og tankerne løber afsted, og man frygter, at det hele det bare tipper over. Men jeg har lært, at lige præcis her i det her lille vindue, man har, der kan jeg faktisk gøre noget for mig selv og få de fleste gange faktisk stoppe, at smerten den når at komme op fuldstændig i det røde felt. Det første, jeg gør, det er bare at stoppe op, bare lige i omkring 10 sekunder. Ikke for at kontrollere smerten, men for at vise kroppen, at jeg er her sammen med den. Så lægger jeg en hånd på det sted, hvor det gør mest ondt, ikke for at trykke eller fikse, bare, berøring, altså kontakt, fordi berøring dæmper nemlig panik i nervesystemet. Og så bruger jeg det, jeg kalder 5-5-5 vejrtrækningen. Altså, når jeg kan mærke, at det hele det er bare ved at løbe løbsk, nemlig at trække vejret ind i 5 sekunder, holde vejret i 5 sekunder, og så puste ud i 5 sekunder. Og her tæller jeg ret langsomt faktisk. Og så lave sådan nogle små, rolige åndedræt. Ikke dybt, bare nok til, at kroppen ikke tror, at den er i fare. Og så vil jeg sige, prøv at høre, det her det er rigtig svært, så du er absolut ikke forkert, hvis du panikker, og det så går videre. Det er en helt normal reaktion, når kroppen er presset. Men gennem den her video, så har du i hvert fald en lille guide til, hvad du kan gøre næste gang smerten begynder at stige. Og se med i min næste video, hvor jeg deler det, jeg gør, når smerterne så er kommet op i det røde felt, for der er også nogle ting, man kan gøre. Men husk, du er absolut ikke alene.